Rund Larsen, så er det en kamp mod den nye dreng i klassen Hvidovre Fighters her i Gentium Ice Arena her på fredag. Hvordan ser I frem mod den kamp? Jamen, det bliver alt spændende at se et nyt hold, der kommer til hallen, ikke? Og mange nye spillere, som vi ikke har så meget styr på endnu, men vi skal nok få styr på indtil kampen fredag, men altså, det bliver spændende at se noget nyt. Og et Hvidovre hold, som har fået en, kan man sige, en godkendt start på sæsonen, har spillet rigtig mange tæt kampe mod også mange af topholdene, og det er noget, som vi skal prøve at dæppe ned for, blandt andet defensivt. Ja, selvfølgelig, altså, men generelt, de hold, der kommer til Aalborg, der skal vi være klar selv, at vi skal ikke give dem nogen ting her. Det er holdet måske, der står godt i banen, kunne jeg forestille mig, de har svenske træner og lidt taktisk smarthed der, men stadigvæk, vi skal spille vores eget spil, og så kører man fuld fart. Ja, fordi fart, det manglede ikke, det vidste I hvert fald her i Sønderjyskampen forleden. Men også at være smart på skotter og være smart i tempo, det er vel også noget, som vi skal også prioritere. Ja, absolut. Altså, det er vores varemærke, det er fart, tempo, ikke? Og så lidt med det omtanke selvfølgelig, at det er ikke bare ud af landevejen. Men ellers høj fart og god omtanke, så er vi klart stærkest hold, og det er også den måde, vi skal spille videre på. Og special teams, man kunne blandt andet se i kampen mod Herlev, at den fik I rigtig godt styr på. Hvordan synes I, at fået bare de her special teams her, som kommer i sæsonen? Jo, Mads, umiddelbart ser det fornuftigt ud, men stadigvæk der er plads til forbedringer, og det skulle også gerne være, når vi stadig skriver september måned. Så, men altså, specielt boxplay ser rigtig godt ud, synes vi. Powerplay er der stadig nogle få små ting, vi skal arbejde videre med, men stadigvæk vi er på rette vej, og vi skal arbejde videre med. Og det viderehold, som I forhåbentlig også kan nemme en sejr imod. Jamen altså, vi kan slå alle hold, men hvis er vi ikke klar, så kan vi også tabe til alle hold. Så det er op til motivationsspørgsmål, og så spille godt selvfølgelig ishockey.